regi. Så lød et kæmpe mediebrød som en Thailands flyvemaskine. Og pludselig kom med mesterrøg alligevel redde stakkels her fra dag til morgen med Morten Bødskov. Det kan da godt være, at den dag før jeg sagt, at det var helt umuligt at gøre noget for stakkels sind. Men nu var det noget helt andet. Nu var stakkels sind blevet stakkels hjem fra Godmorgen Danmark, Godaften Danmark og dybt Godnat Danmark. Og så kunne jeg lige så godt blive her i den søde lille pige, som vi kalder for stakkels sind. Kom den søde pige hjem, den dom var alt for streng. Det heldige stakkels ikke var en somalisk teenage-dreng. Nu kom den søde pige hjem, den dom var alt for streng. Det heldige stakkels ikke var en somalisk teenage-dreng. Peter Kubin!